Hej alle sammen, og velkommen til den video. I dag der skal vi lave en skole-idés make-up, hvor jeg laver sådan, putter sådan make-up i, og det, så laver jeg så, tror jeg ved det, 3 idéer til en hverdags make-up, eller skole-make-up, hvis man kan sige det sådan. Men ja, jeg synes bare, vi skal til at komme i gang. Først har jeg den her Nivea-creme her. Så skal jeg den rigtig før. Det er sådan her. Den tager jeg, og man kan få den billigt i Rema 1000 vist. Til 25 kroner for den helt store. Det er ret billigt. Og I må undskylde, jeg kigger ikke lige ind i kameraet. Jeg kigger ind i spejlet, der står bag her. Jeg putter her. Og skal jeg lidt mere. Her. Og her. Og her. Og her. Og her. Okay, så gør jeg det. Så tager jeg bare mine fingre lige og gør sådan her under øjet. Og her. Og på øjenbrynene. Og så på den her. Og her. Og her. Og i måneden, jeg har lidt blå fingre. Det er fordi, når jeg sidder og tegner. Og jeg har nemlig gjort det i dag, så det er derfor, jeg lige har lidt blå fingre. Så skal vi bare lige gøre sådan her, fordi så kan jeg lige tage lidt ud i huden. Så skal vi tage lidt ud i huden. Ja, jeg skal lige lidt læbepomade på, fordi jeg har så tørre læber. Jeg skal lige åbne. Her kommer, så tager jeg bare lige mine halvdelen her, så kan jeg åbne sådan her. Og det er bare den her. Jeg har bare taget. Nå, så pakker jeg lige en Nivea-creme væk, og så tror jeg, at det er ved at tørre det. Så tager jeg selvfølgelig min, tror jeg, foundation. Der er på den her fra Max Factor. Der er snart ikke mere i, det kan man godt se. Så tager jeg bare lige et pump på fingeren her. Og vender den om. Og et pump på fingeren, sådan her, siger jeg. Tager min brugerbørste. Jeg går bare lige sådan her. 2 under øjnene, 2 under øjnene. En her. Og en her. Og der, og der. Så tager jeg min puderbørste. Og så skal jeg bare sådan her. Og på her. Og så over på det andet øje her, der tager jeg lige lidt af det der på det her. Og hvis I kan høre, der er nogen, der kommer, så er det bare min familie, der går rundt over alle de stuer. Så og på halsen, husk det. Og så kommer jeg til det sjoveste. Tager jeg min lille her. Det er bare sådan en her. Så tager jeg her. Så skal jeg farve øjenbryn. Og så ser jeg, om det er samme farve, så er det til. Ja. Så tager jeg selvfølgelig min bronze. Den her haløjse her, lige til at gøre sådan her. Og så går det sådan noget under øjet her. Og det tør den selv ud her.
Og ja, jeg har altid lært, at man faktisk bare skal gøre sådan her. Tvære ud. Så det er det. Så, det er det. Det er lige den. Så tager jeg min tror jeg vil tage min øjenskygge. Skal vi se. Farver. Skal vi se. Tror jeg vil tage den her. Tag den her. Og jeg bruger de her to og den der. Og så tager jeg bare den der, jeg brugte til for øjenbryn med. Så gør jeg bare det sådan her på hånden først. Så tager jeg først den lidt guld i. Og så lægger jeg altså bare lige her. Så bliver min øjenlåg lidt mere fast til at lægge det på. Det har jeg altid gjort. Og så tager jeg den lidt her. Og så tager jeg bare godt af. Så ligger jeg. Fik den er sådan lidt mørk. Så ligger jeg bare lige midt på øjenlåget. Så jeg ligger bare lige sådan lidt midt på øjenlåget. Så tager jeg den lidt lysere. Og ligger aller inderst. Så tager jeg den lidt mørke. Og ligger lidt yderst. Den mørke, den er sådan meget mørk. Og det samme gør jeg bare sådan her. Der har jeg brugt alle de 3 farver, der er her langs her. Jeg er lidt forkølet, så ja. Og hvis den inderste ikke er nok, så har jeg bare sådan en, der hedder den her. Og der bruger jeg bare den grønne her. Og lægger jeg bare lige her på det inderste. Og det samme gør jeg selvfølgelig på det andet. Sådan her kommer det look til at se ud. Men jeg er faktisk ikke helt færdig nu, så bare kig med endnu. Og så har jeg det her. Så har jeg bare min lipbutter. Og den ser selvfølgelig sådan her ud. Sådan her. Så tager jeg min puderbørste igen. Der er altså sådan en lidt rødlig hernede. Og den tager jeg så lige lidt ud med en foundation her. Og så tager jeg bare lige min foundation her. Og lige blande det lidt ud med, fordi at hvis jeg ikke blander det ud nok, så er det bare sur. Ja. Men det er som sagt også bare lige tage lidt vand her. Og så lige gøre sådan her. Og så er det det. Ja. Og så skal vi gøre sådan her. Det er faktisk lidt lige meget mere, jeg kan få det simpelthen, man kan ikke se forskel. Og så skal vi gøre sådan der. Og så tager jeg den røde her. Så tager jeg så en anden rød. Så.
folde lidt igen. Sådan der. Og jeg får lidt vand i hovedet igen. Og så kommer jeg selvfølgelig til mascara. Så. Sådan så mit look ud. Lige nu, så skal vi have alt af. Der skal jeg skal lige ind og have min makeup fjerner. Og den jeg lige har lavet, det var sådan en rigtig sommer en. Så nu laver vi en med vinterårsin her. Så skal jeg have alt det her af. Og så skal jeg selvfølgelig sådan her. Og så selvfølgelig lidt mere bare på den anden side. Og så kan jeg sådan så på det nu. Ja. Jeg fik det bare lige i øje. Fuck mit øje, siger nu. Nå, det. Jeg laver faktisk kontur, jeg gider ikke tøj i dag. Jeg behøver simpelthen ikke pude på mere. Så er det min børste her, og så gør jeg bare det under øjnene. Fordi så er det bare klar. Jeg skal lige gøre sådan der. Sådan. Og så lige lidt det på mig på. Og så selvfølgelig mascara, men det gider jeg ikke nu. Ja, det er sådan det. Og nu har jeg foundation og brun på. Så, nu har vi en ting. Og det er at farve øjenbrynene. Så gør jeg bare lige sådan her. Sådan der. Og skal lige kigge her. Og sådan der. Det var det vinterlook. Så yes. Det var vist alt det for denne gang. Men husk at like og kommentere. Men helst søde kommentarer. Og abonner mig. Så det vil jeg bare lige sige. Så vi ses. Hej.